Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Prøv at forestille dig, hvis du kunne tage din hobby, det du interesserer dig allermest for, og så faktisk lære det på den rigtige måde, så du måske på sigt kommer til at leve af det. Det er det, det handler om, når vi taler om Svendborg Scenekunstakademi. Og det er derfor, jeg besøger i studiet. Lad os starte med at præsentere dig. Du er leder af stedet. Det er Gitte Gry Bæk Ballensheim. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du har også taget to elever med, begge fra 3. G. Det er Victoria Elaine Christensen og så altså også Fjer Frederikke. Velkommen til jer begge to. Tak. Og lad os lige starte med at opsummere for dem, der måske ikke kan huske det. Hvad er det nu, at det er Svendborg Scenekunstakademi? Scenekunstakademiet er et samarbejde mellem Baggårdsteatret og Ore Kostgymnasie, som er gået i et samspil om at lave et talentudviklingskursus for unge, som samtidig kan gå på gymnasiet og så ved siden af gymnasiet så få timer i skuespil. Og det bliver så lavet på en progression af 3 år, altså at man starter i 1. G og slutter i 3. G. Så man kan gå på Ore Kostgymnasie samtidig, og så også et samarbejde med Baggårdsteatrets professionelle stabel, både personale og spillere og forestillinger. Vi skal høre meget mere om, hvordan dagligdagen fungerer derude, men inden da, altså det er jo få, der har været så kort tid i branchen, der så får lov til at optræde for dronningen. Dronningen var jo for nylig på besøg. Hvordan var det? Altså og bare det med hele virakken ved at have dronningen på besøg her? Det var super fantastisk, at hun havde den mulighed for at komme ned på vores skole, helt sikkert. Vi nåede ikke at optræde for hende. Det var vores dansere, vores gode dansere på skolen, som skulle vise et show, som de havde lavet, som også blev spillet i Tivoli. Sådan en daglig dag, selvom det lyder sådan meget flatterende med at være med scenekunst, så er det jo også bare altså noget med hårdt arbejde og nogle gange op klokken 6:30 og træne. Men Victoria, kan du ikke prøve at fortælle lidt sådan en normal uge? Hvad kunne man for eksempel lave der? Altså, vi arbejder meget med følelser og sådan noget på en uge, og lige nu der arbejder vi med vores forestilling, også tredje gear, vi er i gang med at lave. Det er altså afgangsforestilling, ja. Lige præcis. Og så har vi også morgentræning 2 gange om ugen. Og så er det selvfølgelig noget med at tilegne sig en masse værktøjer. Men udover det at også prøve at lære at forstå branchen, fordi det er ikke noget, hvor der som regel er udsigt til fast månedsløn, der skal kæmpes for det. Det skal vi tale lidt mere om her lige om lidt. Men inden da er der mere end god morgenmusik. Nu er klokken blevet 8:45. Her er det John Legend, der er klar med All of Me. Godmorgen. Jeg har fortsat besøg her i studiet fra Svendborg Scenekunstakademi. Det er lederen af stedet, Gitte, og så altså de to elever fra 3. G, Victoria og Fjer. Og det vi taler om er jo altså den her mulighed for at gøre det, som mange måske ser som sådan en hobby eller måske en fritidsinteresse. Og prøve at gøre det rigtig, rigtig seriøst. Som vi talte om før, så lærer I sådan en masse, altså en masse værktøjer. Der er stemmetræning, og der er sådan en masse greb, man kan bruge, når man skal ud og arbejde med scenekunst. Men så er der jo også alt det, der ligger rundt om, Gitte. Altså alt det der med, altså man er jo sin egen arbejdsgiver sådan et stykke hen ad vejen, ikke? Jo, altså, og det er også det, der er rigtig vigtigt. Specielt for de 3. G'er, der skal på vej ud i det virkelige liv. Der er det vigtigt for dem at forstå, hvad det er, der ligger omkring det. Altså, det er jo heller ikke sikkert, at alle vil gå skuespilvejen, men det kan lige så vel være manuskriptforfatter, det kan lige så vel være scenetekniker, eller runner, eller kamerafører, eller instruktør, eller også direktør på teatret. Så derfor er samarbejdet med Baggårdsteatret også utrolig vigtigt, at de får et indblik i den professionelle virkelige verden. Og det er et super godt samarbejde, vi har fået der. Jeg ved, I siger, at det er noget, I får meget ud af, det der at se, altså, når de rigtige arbejder. Så var I også på Horsens Teaterfestival for nylig, og det var en stor oplevelse. Det var det helt sikkert. Der fik vi æren af at komme med til blandt andet sådan en awards show, hvor vi ligesom var med til at se priserne blev uddelt for årets sådan noget, film, årets dramaturgi og så videre. Og det var bare en kæmpe oplevelse at se skuespillerne, som man har siddet og kigget på skærmen derhjemme, og ligesom man var helt lille, og så være så tæt på dem, ikke? De fleste, der har rundet sådan en vis alder, ser tilbage på deres ungdom og tænk, da jeg var ung, der troede, jeg skulle være det her. Det er jo ikke sikkert bare, fordi man har valgt at gå en vej, det så bliver det. Men jeg tænker, at det må da være altså, rigtig godt, næsten uanset hvilket job, man så skal ud i senere i sit liv. Det her med at kunne stå op for sig selv og præsentere sig selv på en sådan nogenlunde måde.
Jo, det er det jo altid. Altså, for de her elever er det jo også noget helt andet, der er på spil. Det er, at udover at de skal kunne præsentere sig selv på en rigtig god måde, så er det jo også noget, der skal være en levevej for dem. Så det er jo ikke bare at lære de almindelige dramaøvelser. Det her, det er jo virkelig, altså. Og det er også hårdt arbejde for dem. Og jeg ved, at nu er jeg i gang med afgangsforestillingerne. Da den så overstået, så er det, kan man sige, det er virkelig liv, der presser på. Ja, altså vi skal lige over et stort projekt, hvor vi har samarbejdet med Egeskov Slot, hvor vi deltager sammen med danserne og musiklinjerne i Luminis på Egeskov Slot i forbindelse med deres store lysshow. Og det er også en stor opgave, hvor de er med til at medforfatte hele historien og spille det for offentlig publikum. Der kommer jo mellem 3.000 og 6.000 mennesker. Men hvordan er det så muligt at gå på Svendborg Scenekunstakademi? Hvordan det er sådan rent praktisk fungerer det? Det skal vi tale om her lige om lidt. Men først er det City Boys, der er ude med ny single. Her er Glemme mig. Klokken er 9:09. Godmorgen. Vi er i gang med at tale om, hvordan man kommer til at leve af og optræde for andre. Vi er i gang med at have besøg af Svendborg Scenekunstakademi. Og det er måske sådan lidt umoderne i disse X-faktor-tider at faktisk prøve at lære at gøre det rigtigt og lære håndværket. Men det er ikke desto mindre det, I har gang i. Jeg besøger i studiet af to elever, og så dig, Gitte Gry Bæk Ballensheim, der er leder af Svendborg Scenekunstakademi. Hvis man nu har lyttet med her og tænkt, det lyder jo som en drøm. Hvordan lyder det så at gøre? Jamen, der er tre muligheder, at man går på kostgymnasiet, på Ore Kostgymnasium, og tager scenekunstlinjen ved siden af. Eller man er dagelev, ligesom Victoria er, som Victoria bor i området, og er så dagelev på kostgymnasiet. Eller så, hvis man går på en anden ungdomsuddannelse i området, så har man også en mulighed for at gå på Scenekunstakademiet. Så der er tre muligheder. Og man kan se meget mere inde på Ores hjemmeside, hvor det hele står, og senere på videoklippet er der også en interesse, du kan skrive til. Her til sidst vil jeg bare lige spørge Victoria og Fjer, hvad er det bedste ved at gå på Svendborg Scenekunstakademi? Altså, det bedste synes jeg nok, det er, at man kan både udvikle sig som skuespiller, men også personligt. Det synes jeg, det er ret fedt, og så er det mega fedt med det fællesskab, vi har, og ja, man kan være sig selv. Jamen, jeg er helt enig, men noget af det, jeg synes, der er utrolig fedt med Scenekunstakademiet, er, at vi kommer ud, og vi bliver set og hørt og taget seriøst. Og det synes jeg er utrolig vigtigt i sådan en branche. Og det blev I så også her. Tak for besøget. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.